virkelig dårligt. Prøv lige en gang lige at få sat jer ned en gang. Godt. Som Er vi i gang? Vi er i gang med timen nu, ja. Og som I sikkert alle sammen ved, så er det i dag, at vi skal have en ny elev i klassen. Og hun hedder Ida, og jeg håber, at I tager rigtig godt imod hende. Så husk det. Det skal have helt dejligt. Hej, det er så Ida, som skal starte i dag. Velkommen i klassen. Du kan bare sætte dig, hvor du har lyst til at sætte dig. Må jeg sætte mig her? Hej, jeg hedder Emil. Hyggeligt at møde dig. Nå, de små tæpper var der så sammen. Kom venner, vi smutter. Jamen, så ses vi i morgen. Du ikke følge hjem? Nej, der er lige nogle ting, jeg skal gøre. Så ses i morgen. Ses. Skal du med? Nå, hvad? Vil du hellere være sammen med os end den taber af en ven, du har været sammen med hele dagen? Jeg vil nok betegne ham som en ven. Det skal vi vist have nogle beviser på, før vi tror på det. Det bliver spændende at få testet. Nå, men til at starte med kan du følges med os hjem, selvom der skal en del til, før der kommer ud og være tale om, at du kan være sammen med os. Jeg tror ikke, du passer ind. Fuck en taber! Nu kan du bevise det, Ida. Bevis hvad? Er du ikke hans ven, selvfølgelig? Ej, jeg ved nok ikke helt. Vil du bevise det for os, eller vil du gå tilbage til ham, og vi er ved med at lave taber-ting? Har du set ham, Ida? Er han ikke nørd? Jo, sikkert nær. Hey, Ida! Hey, Ida. Hvad laver du sammen med den taber? Burde du ikke være sammen med os? Hvad skal jeg sige? Nå, Free, du er rigtig fået nogle venner endnu. Nej, du tager jeg sådan nej. Tænder du for mig. Hvorfor ser I sådan på hinanden, hvis ikke I er venner? Ja, hvis du ikke er venner med ham, så er du heller ikke noget imod at kalde ham klammer. Nej, så kan han klam. Klam unge. Vil du høre noget? Jeg vil ikke høre noget. Klam unge. Hørte du noget? Jeg er lidt tydeligere, men det kniver lidt. Hvad var det, du sagde? Klam unge. Nå, det er faktisk svært. Nu er det først tid til, at pigerne skal gå nu. Ja, drengene tager sig det her. Jeg er fisk. Ja, jeg er fisk. Jeg er i virkeligheden fisk, så jeg er død, men jeg er død. Så jeg er ikke helt en fisk, men jeg er død fisk. Hør her, jeg har en lidt trist meddelelse til jer. Det er sådan, at I jo ved, så har Emil ikke været i skole i nogle uger. Han blev overfaldet en dag på vej hjem fra skole. For 2 uger siden kom Emils mor og far hjem fra arbejde, og så fandt de Emil liggende på sin seng uden nogen puls. Han har taget en håndfuld piller og døde så senere. Og det hele det foregik uden nogen form for smerte. Der vil blive afholdt en mindeceremoni
for Emil. Og hvis man har lyst til at sige noget til den mindeceremoni, eller hvis man har lyst til at spørge om noget, så skal man endelig bare gøre det. Hvorfor kigger du på ham som om, at I er venner? Nå, men hvis I ikke er venner, så er det ikke noget nu, at kalde ham en klam unge. Ja, kald ham en klam unge. Nej, lad være.